regnbuebarnet og vi har ikke Brian med, der kommer. Velbekomme. Vi kører på med skydning af nytårsvideoen til vores nytårs takeaway, som vi kommer til at lave for Black Sheep Gourmet. Men kom lige hurtigt med ind og kig, så kan vi lige se, hvad der er, vi er gang i. Hele ideen med det her i dag, det er egentlig, at vi skal skyde de her videoer, vi skal lave noget content, så det vil sige, at vi skal også bygge op til alt det her omkring vores reklamemateriale. Ja, jeg står altid med min Bodylab Shake. Jeg er ikke sponsor nu, men det kan være, at det snart kommer. For vi skal sørge for at holde os dækket ind, og det skal vi, fordi vi har ømme ben i dag. Ej, nu går der også bort i den. Åben, er det ikke nok? Man bliver lidt simpelthen. Fedt! Der skal være lidt lir. Ja. Du skal have en hat på. Behøver jeg? Ja, du skal have en lille hat på. Nej, men de der hatte, jeg ligner Abu, den er fra Aladdin. Altså, det går sgu ikke. Den her ikke. Jo. Ligner ikke Abu. Mangler bare den der lille røde vest. Nej, jeg skal nok til den hat på, hvis det er det. Har du nogensinde haft kanonslag? Jeg har aldrig købt et kanonslag. Jeg har købt en håndgranat. Hvad? Ja. Det koster 400 kroner i Hedensted. Altså en ægte håndgranat? Ja, det var sammen med en marker, men jeg var ikke med til at fyre den af. Nej. Det sprang en rød postkasse. Fyrer man sådan en af, eller kaster man den bare? Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke. Nej. Jamen, jeg stoppede faktisk på grund af et heksehyl. Så pensionerede jeg mig selv som... Hvad har du gjort? Sprang den? Har du vendt hovedet på den? Jamen, det havde jeg også gjort og alt det der. Men vi kastede heksehyl efter hinanden, så havde jeg en hættetrøje på. Og så røg heksehyl ned i min hætte, vendte sig om, og så hylte den bare op af hovedet på mig. Så jeg var bare helt skaldet. Nej, var det det? Ja. Så det synes jeg ikke var så sjovt. Ej, hvor det godt det der. Så godt. I skulle da gode til det der. Et klap for en af. Sådan der. Og jeg skal ikke være i frame, jo. Jeg vil dø, du bare står om bagved. Ja, tak. Har du lappet en ballon? Ellers var jeg rykket rundt på ballon. Om jeg kan lappe den? Nå, men jeg tror du havde lappet den. Nå, nej. Det var noget af det fattigste. Grå kaffe. Det er ingen ser det. Hvad synes du, det går, Kasper? Hvordan jeg synes, det går? Ja. Altid det godt. Jeg synes, vi kommer rimelig godt fra start med. Ja, det er også, hvad det tredje gang nu? Ja. Vi burde være et eller andet sted, hvor det var, at vi nogenlunde har styr på det. Men lad os kigge, hvad der er i den. Godt. Adam? Ja, vi skal have frost. Frost. Det er rigtigt. Ja, jeg kan godt se det. Nu gør det til lige. For at svare på spørgsmålet, hvad sådan hele tankegangen og ideen bag det her det har været sådan med vores nytårsmenu, så har det været, at det skal være genkendeligt for folk, det skal være traditionelt, men det skal på samme tid også være let, uden at det bliver, hvad skal man sige, uden at det bliver sådan lidt for simpelt. Men simpelt er jo heller ikke et skidt ord i den her forstand, fordi vi skal jo gerne have, at folk de kan finde ud af at gøre det derhjemme, uden det kræver for meget af dem, at de ligesom har følelsen af, at de får et super lækkert måltid. Så det er egentlig en ret hårfin balance. Vi har alle tre været på i forhold til at udvikle, men det er egentlig Adam, der har lagt byggestenene for sådan hele menuen for det her år her. Prisen har vi valgt at holde så lav som muligt, fordi at vi egentlig også godt kunne tænke os at prøve at nå lidt bredere. Det er pisse dyrt, de råvarer der. Ja. Gode råvarer. Det vægter vi højt. Jeg forestiller mig lige, at jeg kommer med en plade på 180 grader. Vi har ikke Brian med, der kommer. Rigtig kokke har ikke på fingrene. Vi kører bare. Giver du lige sådan en der, eller hvad? Bare lige lynhurtigt. Ej, det er jo lidt fedt med kaviaren, hva'? Jamen, der skal være nok til alle ting. Det er hårdt backstage. Altså, hvis der er en høj tid, hvor man skal spise kaviar, så er det da nytår. Er det til mig? Det er til dig. Velbekomme. Satan, det er lækkert. Det skal jeg købe. Ja, vi er done. Der behøver ikke mere. Hvordan er det gået? Det er gået godt. Jeg synes, det er gået godt. Det er gået klasse. Er du en... Ja, jeg synes også med alt det her, vi kan tage det hele af. Vi har også været forberedt i dag. Ja, for en gang skyld har vi været forberedt.
Tak for i dag. Det er kig på maden. Se, hvordan det ser ud. Nu har vi brugt rigtig lang tid på at forberede det her. Og ikke desto mindre, så har vi brugt næsten en hel dag på at skyde de her videoer, hvilket er gået over alle forventninger, synes jeg faktisk. Det har både været sjovt. Jeg vil sige, det værste, der er sket, det er, at Mr. One Take, han er blevet lagt i graven. Alle os tre, der er det mig, der har dummet mig flest gange i forhold til at ramme den lige i røven. Men man kan ikke vinde hver gang. Men udover det, så vinder Kuti altid. Fordi det er Kuti. Sådan er det. Se med i næste afsnit. Det bliver godt. Det bliver endnu bedre. Drengene Black Sheep har arbejdet døgndrift. Det er egentlig bare til en rolig dag på kontoret. Vi skubber lige små 1000 mennesker i løbet af sådan en torsdag. Ja, det passer nok meget godt.